Hej, og Hej. velkommen til igen. Ja. Vi har fået ekstra gæst i den her nummer 2 video. Så nu har vi både Ebbe og Asger med. Asger. Og så er det Jesper her. Tak skal du. Vi skal pakke videre op, Asger. Vi fik pakket basisspillet op i nummer 1 video. Og nu skal vi pakke alle de andre kasser op, vi har fået fra Kickstarter. Vi har 3 kasser herover, som er standard udvidelser. Og så har vi 3 kasser herover, som er stretch goal og de ekstra ting, vi har fået med fra Kickstarter. Okay? Ja. Jo. Er I klar på det? Ja, Fedt. det bliver mega fedt. Så stiller vi den her over, så kan vi starte med dem her. Jeg vil lige gøre sådan her, så der er plads. Godt. Den første, det er faktisk den tyndeste kasse. Den hedder Battlefield Expansions. Og hvis man kigger bagpå, så er det en ny måde at spille på. Den har jeg hørt om. Er det ikke sådan, hvor man får et ekstra kort, så man spille på det? Jo, altså det er meningen, fordi at når du spiller basisspillet, så kan du spille det på forskellige måder. Du kan spille det som 1 mod 1, og du kan spille det mod 2 mod 2. Og så kan du spille det, hvor man spiller mod spil. Men det her, det er en helt anden måde at spille det på. Her spiller man kun selve kampen. Så det vil sige, at man spiller ikke den måde, hvor man skal ud på brættet og explore verden. Man skal kun spille sin kamp, så hver spiller får en her, og så skal man møde hinanden med sine monstre. Så lad os prøve at åbne den. Det er altid dejligt at få noget nyt. Det er rigtig skat. Så er der nogle kort her. Jeg tror, det er nogle dæk. Det må være... Skal vi lige åbne dem? Det kan vi godt. Jeg tror, det er fordi, at når man spiller den her version, så får man ikke de standardkortene til at opgradere sine helte og sådan ting. Her der får man bare nogle kort fra starten, som illustrerer, hvor god ens her er fra starten. Der er nogle forskellige måder, man skal på en eller anden måde drafte de her kort imellem sig, og nogle kort får man så, som repræsenterer det, der er sket i verdenen, som har gjort, at din her er endt, som den er blevet. Så igennem de her kort, så får man opgraderet. Nogle monstre bliver gode, andre bliver dårligere, og så er man klar til at kæmpe på det her bræt, som er med. Det her, det kan jeg genkende. Det er fra dødelandskabet. Nej, fra djævlelandskabet. Ja, der er også spændende. Det er ligesom de andre, men bare til, hvad nu det hedder, spille. En player aid, ligesom vi så i den anden kasse. Ja. Så man kan se det reglerne. andet. Ja, så det er versionen hertil, så man har den her i stedet for. Det er så åbne brættet her. Ja, det er det handler om. Hvorfor den ud? Præcis. Og det ligner meget et helt normalt brætspil, hvor man går rundt på brættet og kæmper med sin figur. Så spillet bliver et helt andet spil, hvis man spiller med den her expansion. Så man skal slet ikke bruge de andre bræt fra basisspillet. Lækkert. Og så med det her, så er det ikke sådan en udforskel eller et eller andet. Med ildmure og sådan noget. Og bjerge. Sådan. Så kan man se, der er nogle ting her. Sådan nogle papting, som man kan stille op på banen. Yes. Mega godt. Det var den udvidelse. Det bliver godt at prøve den. Men nu skal vi nok lige først spille basisspil, før vi prøver den. Skal vi først spille her. Så prøver den næste. Så har vi fået 2 ekstra racer med, som også bliver nogen, der kan købes i butikkerne. Og det er Fortress-racen, som er en ekstra race, man så har, plus ekstra missioner til den race. Missionsbog. Og så er en eller anden player i. Nå, er det klart? Da vi åbnede den anden pakke, der kunne man kun spille 3 personer. Så her er der til den 4. person, så man kan spille 4 personer. Og det gør jo, at nu kan man spille det der 2 mod 2, som ikke gav mening, da vi pakkede den anden kasse op. Så nu har man 4 racer, så nu kan man spille 2 mod 2. Men så så har man jo 5 retter. Men så er spil 5, når det hedder. Jeg har ikke set, at man skal kunne spille 5. Så det tror jeg ikke. Altså den er helt standard, ligesom den anden bog. Der er nogle missioner, der er også en solo-kampagne, hvor man spiller med den her race og klarer nogle missioner.
Så den er helt standard. Sådan beskrivelse af hver scenarie, hvordan setup er, og hvilken win condition der er til hver scenarie. Og så er der sådan nogle her. Med kortene og det der. Jeg synes, de er mere grønne i det, end i den anden. Der er kommet nogle nye symboler, ved at gå ud fra. Jeg synes, jeg kan kende, at nogle af dem er lidt anderledes end det andet. Så der er nye felter, man skal udforske, og nye systemer. Ja. Nu kommer vi til det gode. Byen. Og der er figurer. Hernede kan man se, ligesom i basisspillet, der er de her byfelter, man kan købe efterhånden. Og hernede står der de specielle evner, som den her by har. Og de bliver aktiveret, når du har købt de bygninger, der hører til. Så man får ligesom en evne til byen ved at upgrade det. Men så skal vi have det her op. Og så er der en hel masse figurer her. Og er gal, men den her, den er fed. Kan vi lige prøve at se, om I kan se dem? Nu vil lige gøre sådan her. Der er Fordi den er lidt ude af fokus. Nu tager den der først. Der er sådan en slags drage med 2 ben. Og så er der en hydra. Dem her kan man bruge som erstatning til de monsterkort, der følger med i basisspillet. Så i hver race har jo som sagt 7 monstre fra tier 1 til tier 7. Og man bruger kortene til at flytte sine monster rundt med, men man kan så stille dem her oven på kortene, som repræsenterer dem. Så skulle vi næsten male dem. Og så er der også en mølleting. Den er også fed. Og så er der sådan en her. Sådan en tyr. Så det passer med, at der garanteret er 7. Lad os lige prøve at stille Den den kender op. man også, hvis man har spillet spillet. Den er ret fed. Det er ret godt lavet. Det er den basilisk. Det plejer jo tit at være sådan en spyd, der er lidt knækket og sådan noget. Ja, det kan man sige. Ja, det vil typisk være sådan svær som den her. Den er rigtig fin kvalitet. Der er sådan en frø på Fint den trykt. her far. Der er sådan en lille frø hernede i baggrunden. Man kan se. Så har der sådan en hundeting. Det er deres første dyr. Det er også ret fedt. Nu kommer det til kortene også. Hvor siger du, frøen er på den her, Asger? Nede i bunden af den. Okay. Og den her, den har de har også en bueskytte. Så han er også ret fed. Og nu kommer så... Og det kan man skyde 2 gange. Nu skal vi se, hvor mange der er af monster her. 1, 2... Jo, det kan godt være, det er ham, der kan skyde 2 gange. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nå, det er selvfølgelig fordi, der er 2 helte og 7 monstre. Fedt. Hvad siger du med kort? Nej, det er selvfølgelig dem, det drejer sig om. Det er dem, man erstatter med monstrene. Og nu er du der ikke sidste gang hjemme. Så på den opgraderet pack side, der er der med nu, der hedder glimmer på, og den anden der er bare normalt. Sej. Så der er en blizzard. Der er glimmer. Det er bare alle sammen op her. Det var de der hunde, jeg snakkede om. De er ret fede. Jeg viser ikke lige alle kortene, for der er mange, vi skal igennem. Her er det på glimmersiden, og her er det standardversionen. Og det er så her, man kan bruge dem her som kort, når man går rundt med sine folk, men man kan så putte de her monster ovenpå, som repræsenterer. Og så er der nogle hel masse af det her. Skal vi lige prøve at åbne dem? Ja. Det vil være nogle nye evnekort og nye artifacts og nye spells, du så kan erhverve. Der er garanteret nogle af dem, der har effekt på den her race, som har nogle specielle ting, de kan. Og så er der også en pose med nogle ting i. Jeg vil lige prøve at tage en af dem ud og vise. Jeg tror ikke, du behøver det. Det er okay. Her var det. Der er 2 forskellige farver. Der er en i sådan mørk. Ja, okay, det er lidt svært at vise. Jeg prøver med håndfladen. Så der er en i mørk.
Så er der egentlig lidt lysere. Det er dem, man bruger til, når du kæmper med dine mænd og skal illustrere, hvem har rykket og hvem har ikke rykket. Så kommer der sådan nogle counters på. Nå, det var den udvidelse. Pakker vi lige væk. Det var god. Det er også dem, jeg tror, jeg vil være, når jeg skal Det spille. var lige fordi, jeg mangler til at ligge ordentligt bagefter. Vil du gøre med den her race? Ja. Jeg tror, jeg skal være død. Skal vi male dem? Ja. Ja, det skal vi helt klart. I er godt klar over, hvor lang tid det kommer til at tage? Ja. Jeg tror, der er 70 figurer. Det er lige bare... Og hvis jeg har, hvis det tager 2 timer for mig at male en figur. Så er det jo 140 timer. 140 timer, ja. Det bliver vi aldrig færdig med. Den her æske er lige den anden æske, bare med en anden race. Det er Ramparts. Dem, der kender computerspil, så er det dem med unicorn og dværge og elver. Og så er der nogle plader her. Så er der plader, og så er der helte her. Der kan man se en helt fra den race. På den anden side. Og så er der også en by. Det er min yndlingsby. Den er ret fed. Ej, er du gal med den fede drage? Den er Du også... går direkte ned efter dem. Vi har ikke så travlt. Vi behøver ikke skynde jer sådan. Den her drage, den er virkelig godt lavet. Det er klart, du skal have dragen. Jeg tager lige kortene, så kan vi lige se dem der også. Jeg kan da godt se dragefyren. Kortene til den race. Og der er også en unicorn. Og så er der sådan en træfyr. Den er ret fed. Det Og er så er sådan der en, en, der stejler. der får ud efter folk, men han er ret Der er en, der langsom. stejler på et ben. En Pegasus. Jeg er en, der rider på en Pegasus. Vi tager lige Så alle er sådan en monsterne fed op. drage. Stejler på et ben. Så er alle Den er monsterne op. vildt fed. Så er der en elverbuskyt. Han kan skyde 2 gange. Det er ret sejt. Det er lige... Det minder meget om Thor, det der. Fra Marvel, eller hvad? Ja. Det er dværgen. Ja. Ja, og så er der nogle kort her. Nej, så er der nogle terninger i. Igen. Og så er der sådan en Pegasus med en mand på bagsiden, som har et sværd. Og så er der en... Og en enhjørning. Som det sidste. Det var alle figurerne. Ja, og Fedt. så Nå nej, de der er her også sådan en sådan en Kentaur. Minotaur. Kentaur. Sådan noget. Ja, kort. den er Og også så meget nogle sej. kort her. Det er også level 1 dyr. En bunke kort mere. Vi gennemgår ikke lige alle kortene. Det er nye artifacts, nye evner. Mm. Men cirka den tykkelse her. Det kommer til at se 100 år, hvis man skulle vise alle kortene. Plastikken kan bare det her. Det var den race. Mm. Godt. Kom. Vi så få hold på de her. Vi så hold på de her. Ja, nu skal vi have det her væk, Asger. Det her, det er sådan set også en ny race, som der er lavet, men den bliver ikke solgt i butikkerne. Og sammen med den er der også ekstra stretch goals, som jeg har fået igennem Kickstarter. Lad os se, hvad det er. Ja, så er det som sædvanligt. Okay. Missionsbog Og så er der en mere af de her. får man altid med. Så nu har vi efterhånden mange af sådan nogle. Hvorfor er der 5 af dem her? Hvad er det for nogle 5, du mener? Jamen, der er et par stykker af dem her. Et par stykker helte. Nå, ja, fordi i den anden race, der er kun én. Hey, er det her ikke til menneskerne? Nå, det er fordi, at man har fået en ekstra held med til hver race i det her sæt. Så vi har fået en ekstra race til Rampart, og en ekstra race til, det må være til Dungeon, og til menneskene, og til død, og så videre. Så vi har fået en ekstra til hver ekstra race. Det er derfor. Så skal Fedt. vi ned til godterne her. Til godterne.
Så er der nogle 2 seje helte. heltekort. Det ligner lidt Jean. Jean, hvad for en Jean? Sådan det er fra Aladdin. Ja. Ja, sådan en lampeånd. Ja, og på bagsiden er der også nogle. Så kan man vælge, hvilken side man vil bruge af den. Ham derovre, han har vist Så stød i øjnene. nu har vi 2 helte til hver race. En by mere. Og så er der dig. Så er det dem her. Så er der en Titan. Vi viser bare med alle sammen samtidig. Så er der nogle fede figurer. Dem tager vi lige ud. Er du gal, men den her, der får mange kort med fra. Den får rigtig mange kort med i den her omgang fra. Ja, Prøv at se med dig i forhold. Det er bare nogle kort, dem skal jeg lige ud. hvad siger du, Ebbe, her med figurer? Jamen, der er sådan nogle mange figurer. Der er også sådan Titan. Jeg husker, Han er meget at fed. de snakkede meget om, hvor stor ham her han skulle være i forhold til de andre. Fordi at målestoksforholdene i forhold til hinanden. Prøv lige at tage figurerne op. I computerspil, der er han også en af de største figurer, husker jeg det som. Hvis nu det her, det er en... Det er ham, der er Det er en stengod lem. Jeg synes egentlig, de har ramt forhold meget godt. Han er i hvert fald stor. Så er der også sådan en gargoyle. Ja, sådan kan se, så er der en hel masse kort her. Og en lampeånd. Sorten her. Og så er der sådan en nisse, der kaster med kæder. Kan I prøve at se, der Og er en en, der troldmand. stejler på bagbenene. En troldmand, der stejler på bagbenene. Nej, stejler på forbenene. Det er en af deres ryttere. Det er en af de helte, du vælger. Er du gal, men den er fed, han er den store. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. En Titan. En Titan. Det ligner lidt tøvs, fordi Så- der er lyn i hånden. Det her expansion er næsten lige de andre. Der er lidt flere kort med. Og så er der en ekstra helt til hver race. Og så er der også figurer med til racerne. Fedt. Igen, det må vi lige pakke sammen bagefter. Det kan vi bare heroppe i. Det er fordi, der kun er helte i. Det der. Det her, det er figurer til de 3 racer, der er i basisspillet. For der fik vi jo ikke figurer med, så nu er der figurer med til alle 3 racer i basisspillet. Skal så ikke se, Fedt, hvad mand. de racer kan byde på. Og se, der er en hel masse drager. De er store ting. Vi ser de 3 største. Så det er ikke den der. Så det er Angels. Det var tier 7. Følelserne. Så tager vi Ja. tier 6. Så det kommer til at tage lang tid. Tier 6. Tier 6. Den ser lidt skør ud, den her. Kan I se? Kan ikke rigtig se den. Jeg viser den lige her. Tier 6. Det er ikke en manticore. Jo. Uden en uden et hoved. Eller Og bare det ser en ud arm. som om, de har lavet lidt underligt design på dens hoved. I forhold til... Ja. Det ser ud som om, at hovedet er erstattet af en manke. Ser lidt skør ud i hovedet. Den er lidt skør design. Men den der drage, den Prøv at se. det her, det er jo nok min favorit. Den der skeleton. Men du var også til døden. Er det ikke det, du sagde? Jo. Så har vi Nu sætter alle de blå. Så har vi også sådan en slimand. Han er godt nok sej. Det er min yndlings. Så tager vi alle de lille af herovre. Og dungeon. Så sorterer jeg dungeon, så sorterer jeg Asger døden, og så tager jeg det menneskene før. Okay, Det her er sket. Sådan. vi kan sidde og lege lidt med den. Til 7. Ej, vi skal lige sortere dem, så de kommer i orden. Det er i orden. 4. Så det er 3. Så hvis vi har 7 her, 14, 21 og 2 andre racer, 3 andre racer, det giver 42 plus heltene.
Det er jo så 12 mere, det er jo sige 54. Far var Så vi har Medusa. 54 mænd, vi skal have malet. Far var Medusa ikke bedre end Evil Eye? Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke huske. Prøv at se den her skeleton. Det er mega fedt lavet. Det Det er din yndlings. Er det ikke det, Asger? Jo. Vil du male den? Den kommer til at tabe over den Dungeon Dragon. Ej, det var den ikke. Jo, Dungeon Dragon, den kommer til at vinde. Jeg kan godt mærke, at der er lidt kamp imellem jer to der. Jeg kan prøve at se skeletonen. Skeletonen, den er virkelig også fed. Det er en lich. Det er en stor form for skelet, troldmand. Hey, der er også en vampyr med. Hvor var vampyren der? Vampyrerne var meget populære i computerspillet, fordi de havde evnen til at regenerere deres tabte liv. Og så er der også Det kan jeg sådan en Minotaur Og så ting. er der også Eller, en følelse der. Jeg tror bare, vi lige lægger dem her til siden igen. Så kan vi lige pakke dem ordentligt ned, når vi lige er færdige med at filme. jeg gætter på, at den her, den skal være her. Og det skulle ikke. Hvor er det, den faktisk skal være her. rigtig med en? Godt. Det var en god til at diskutere for. Sidste kasse. Er det ikke dem, vi møder? Det er de gule, og det er neutrale units. Altså neutrale monstre. Så når man er på banen, det er præcis det, du siger, Asger. Det er dem, vi møder rundt på banen. Når man møder en udfordring, som er en kamp, så skal man trække et kort ud fra, hvor svær kampen er. Om det er en level 1 kamp, eller det er en level 7 kamp. Så skal man trække et kort for at se, hvad det er for et monster, man skal møde. Nej, er det ikke alle de der... Det er erstatning for de ting, vi har i standardspil, som er repræsenteret af kort. Så har vi fået dem som plastik. Hey, der er et kiste her. Og der er mønter. Så nogle af de ressourceting, vi havde brugt som pap i det basisspil, de blev erstattet af kister og andre mønter og ting og sager. Mønterne, så er de sorte her. Rigtig lækkert. Der fylder plastikmønter med i stedet for papmønter, der er i grundspillet. Det lyder lidt plastik. Det er med der på en mini-drage. Prøv at se den her mini-drage. Ja, den er godt nok ikke stor. Det ser også lidt Så er mærkeligt der ud. sådan en elektrisk drage. Den kan skyde med lyn. Så er der sådan en stendrage. Hey, Den er også. det er en underlig men. Jeg tror, Asger, den her, den er ikke nogen, man bruger. Jeg tror bare, den repræsenterer et eller andet. Måske er det bare den, der er startspiller, der får lov til at få den her. Jeg tror også ikke, den er noget. Så er der også en stendrage. Den ødelægger sten med dens hale. Den er godt lavet, den her, Asger. Og så er der hus i stedet. Men så er der byer. Så er der sådan en gargoyle-drage. Den er også meget fed. Prøv at se, så er der byer til det hele. Jeg tror, det er det ved syverne. Dødbyen. Det er lækkert. Men der er så lige hul nede i bunden. Ja, det er ikke fuld af plastik. Og er der ikke også en mere udvidelse, man kunne have købt? Hvorfor tænker du det? Jo, vi mangler en udvidelse. Den købte jeg ikke med. Den fulgte ikke med i den version, jeg købte. Jeg købte en, der hed Grail-versionen, og man kunne købe en, der hed All In. Og der fik vi også Inferno-rasen med. Den har jeg ikke fået med. Hvad med den der, Så vi mangler en race. hvad med den der stenrace? Den er ikke lavet. En følerace må have det her slot. Tror du ikke det her? Nå, vi har fået et ekstra slot. Klart. Jamen, det er jo lilla. Den anden race, vi havde, var der også lilla. Hvad for en Det er farve? Dungeon. Der var lille. Vi har ikke nogen, der er lysegrå. Lyseblå. Og Den det, er lysegrå. Lysegrå. Den her. Så det er den anden race, vi mangler. Er det ikke Tower? Er det ikke, var det, jo, var det ikke vil jeg sige. Men det, Det ved vi ikke. Vi har i hvert fald et ekstra tårn, som vi ikke havde før. og hvor er... Det er den her. Ja, Fordi den er gul. Og de neutrale units er gule. De er faktisk meget fede.
Dem kan man så stille på brættet i stedet for det felt, hvor ens by er, som bare er et billede af en by, så har man fået de her i stedet for. Og det er min yndlingsby, det her. De der øjler. Vi behøver ikke tage alle Jønnesen op, kun hvis der er nogen, der lige er særlige. Heller den her, den er lys. Og her er en trold. Så er der en grim, dum trold. Det var det. Det var de ekstra ting, vi har fået. Mm. Og hvis vi sammenligner med, eller samtæller, at vi havde 54 plastikfigurer i raserne, og så har vi de her ekstra, der er nok en 10-15 stykker, så er vi oppe på 70 figurer, vi skal have malet. Ja. Det Som er sagt, godt. 120 timer, eller 140 timer. Det kan vi godt bruge. Det gør vi bare lige. Yes, vi pakker det sammen bagefter. Det behøver vi ikke gøre nu. Nej. Vi ses. Og hvis I har nogle spørgsmål, så bare stil dem ned, hvis der er noget, I gerne vil vide om regler eller andre ting, så kan vi godt lave nogle flere videoer. Asger, Ebbe og jeg, vi siger tak for nu. Vi ses. Ja. Vi ses. Hej. Eller hej hej.